Indslag på YouTube. Det er jo så også kun golfen. Nej, det fik jeg. Det er jo også kun golfen. Det kan godt være, der er andre point for andre ting. Undskyld, er der kaffe eller hvad? Der også være point for at køre amerikanerbil. Det er fra eftermiddags. Jeg er sikker på, at Bo han så... Hurtigt, Det er fra eftermiddags. Dommer, han er så højt for alt. Det er fra eftermiddags. Basta. Janus har vundet kategorien golf. Det er fra eftermiddags. Ja, det er jo... Hørt! Han er Ja, det er straks. Jeg har også været til på arbejde. Det er fra eftermiddags. Ja, altså, det er fint nok. Så går vi over. Men der er ikke andre point til nogle andre i golf, eller hvad? Der er jo så bare 5 point til Janus, og så bare det. 5 point. 0 til 5. Fint. Jo, der er andre point også. Det Men dem gider jeg ikke at nævne. Nej. Fordi de andre, Og det har han faktisk... De andre, jeg Det er jo flere spørgsmål, Det Thomas. er så sekundært. Det har jeg så meget ret fået til, det gider det jo. eftermiddags. Hvad? De andre, jeg Det er får fra fra 5 og ned til 0. Det er fra Jeg er eftermiddags. ikke med i. Nej, det var Det er fra ikke eftermiddags. det var ikke måske mig. Det er fra eftermiddags. Der er ikke noget at sige, der har det. Det er fra Jo, eftermiddags. det har du sådan set, men det giver jeg ikke fortælle. Nej, det er så... Vi er nødt til at stoppe det her nu. Så er der sådan en lang tid. Kan man ikke lægge på YouTube? Ja, det er også være dejligt. Lad mig være. Jeg tager lige Så er stop. det veto. Kategori, det hedder sport. Som ikke har haft i dag. Jamen altså, det er jo så det, jeg vurderer. Ja, men den eneste, der er gået til sport... Hvad, Bo, kan du gentage det igen? Vurdering af Hvem sport. har Bo, gået til andet? kan du gentage det igen? Jeg har det bare sådan lidt. Bo, kan du gentage det igen? Jeg zoomer lige en gang. Er der ikke det? Hvad med sport? Ja, Hvad er sport? Det er fandme sport. Skål! Er det leg? Skål, sport. Det er bare min vurdering. Jeg har en kategori, der hedder sport. Så vi går kan. Hallo, du skal da bare løfte et ølglas, så er det sport for Bunge. Ja. Der er nogen, der vil ud at cykle. For jeg vurderer, altså bryggen af de her der. Ja, der skal ikke ret meget sport til, før det er sport for Bo. Og i kategorien sport. Ja. Sport. Ja, den der mobil, siger jeg igen. Havmor. Der er vinderen med 5 point, som er max. Ja. Det gør. Yeah! Men hvorfor? Ja, Jørgen spørger selv, hvorfor Det Bo. bliver ikke uddybet. Nej. Så begynder det jo at blive... Det skal jeg gøre lidt pisse. Så bliver det jo... Nej. Det er bare min vurdering.